Eleverne på Næsbjergskolen har fået lov til at indrette et stykke af skolens jord til en lille have. Tegningen vist i GeoGebra er i målestoksforhold 1 til 250. Opgave 1. Vi skal finde ud af vinklerne for B og C. Vi trykker bare her, og vupti, så ser vi, at B's vinkel er 104,26, og C's vinkel er 33,36. Opgave 2. Vi skal finde ud af, hvor lang side A er. Det gør vi ved at trykke her, og så kan vi se, at side A er 9,69 cm. Opgave 3. Vi skal finde ud af, hvor lang side A er i virkeligheden. Og det gør vi ved at sige 9,69 gange med 250, eftersom målestoksforhold var 1 til 250. Det bliver så 24,225 meter. Opgave 4. Vi skal finde arealet af trekanten på tegningen. Det gør vi ved at sige grundlinje, som er 14 cm, gange højde, som er 5,36 cm, divideret med 2, hvilket er lig med 37,02 cm. Opgave 5. Vi skal finde arealet af trekanten i virkeligheden. Det gør vi ved at regne centimeterne om til meter. Grundlinjen er 35 meter, og højden er 13,4 meter. Så ganger vi de to cifre sammen og dividerer dem med 2. Så har vi resultatet, som er 234,5 kubikmeter.